Halløj. Okay, så jeg har lavet en lille video fra min køretur fra Ærlig til Sydney, og den vil jeg lige sætte på lige om lidt. Først vil jeg sige, at køreturen var lidt over 2000 km lang, hvilket er cirka det samme som at køre fra Danmark til Spanien og tilbage igen. Så det er rimelig vildt. Og det kostede mig 950 kroner i benzin. Så det var rimelig godt klaret, synes jeg. Ja, der er egentlig ikke så brug for så meget introduktion, tænker jeg. Jeg er ikke verdens bedste blogger, eller blogger hedder det vist. Så der er ligesom nogle skips, hvor vi bare lige pludselig er et andet sted. Men sådan er det. Jeg håber, at I vil nyde videoen. Ja, kæmpe krammer herfra. Okay, så på trods af, at der er sindssygt smukt, jeg har aldrig set noget lignende, så bliver jeg en lille smule utilpas ved at gå her selv, fordi det er sådan lidt et mystisk sted. Altså det her det er et vildt smukt sted, men selve det her område i Australien er sådan ikke vildt befolket. Så min plan er, at jeg går tilbage til der, hvor jeg sover ved hostel. Og så må jeg se, om ikke jeg kan finde nogen, der gerne vil med mig ud og gå, fordi at det gør mig sådan lidt utilpas at gå selv. Så må ikke, at der er nogen, der godt kunne tænke sig at komme med. Hej venner. Så det lykkedes mig i går at finde nogle tyskere og gå hen. Men jeg besluttede mig for i morges. Klokken er 5:30 lige nu om morgenen. Jeg vågnede mig selv så tidligt her. Så jeg tænkte, okay, jeg burde at gå herhen igen. Fordi tidligt om morgenen er det mindre skræmmende at være her selv. Så det er så smukt her. Og der er så meget lyd. Virkelig nice. Nu går turen så til noget, der hedder Rainbow Beach, før jeg skal videre til Noosa. I dag bliver nok 4-5 timer, jeg skal køre samlet set, ikke ud i en. Så det er meget nice. I går endte med at blive 9 timer sådan en bil. Så jeg håber, at vi kan holde det til omkring max 5 i dag. Men ja, nu er jeg tidligt op igen, så det er super dejligt. Jeg kan begynde at køre, inden det bliver for varmt i bilen, og jeg kan nå at måske gå på en hike i Noosa, når jeg kommer frem. Så det er nice. Så er jeg ved Carlos
sanddyner eller sådan noget, tror jeg det hedder. Se her bag mig, der er bare en masse sand hernede. Super, super smukt. Det var Carlos sanddyne. Regnbuestrand. Ja, det var super smukt. Det var meget smukkere, end jeg lige havde forventet. Så det var ret nice. Ja. Men ja, så jeg kan til Nusa nu. Så kører vi bare lige ud i ingenting. Jeg er meget mere rolig her. Jeg er ligesom kommet forbi den hovedattraktion. Jeg var på den her vandretur, og siden der har jeg måske set maks 10 mennesker. Og nu har jeg det her for mig selv. Det er rimelig vildt. Jeg var egentlig på jagt efter en grotte, men det er ikke sikkert, at jeg kan finde den. Men det er super smukt. Okay. Det der er vanvittigt smukt. Wow. Det er sygt idyllisk. Overvej at bare ligge op sådan med drinks. Bare dig er din bedste ven, eller kæreste, eller hvad du lige har med dig. Wow. Eller alene. Wow. Så smukt. Jeg tænker, at jeg kan til Brisbane i aften og finde et sted at sove der. Jeg har overvejet at blive en ekstra nat i Nusa, men det er ret dyrt der, fordi det er sådan en virkelig backpackerby, så alle hostelsene er lidt overpriced. Og sjovt nok, Brisbane som er en stor by er en del billigere faktisk. Så ja, tænker jeg, at jeg overnatter der. Og lige se det der.
bare lige her. Oh my god. Så sidder lige på den her bænk i Botanisk Have. Jeg synes, at der var sygt mange mennesker omkring, så jeg var sådan ved at blive sådan lidt at jeg har en hel dag i Brisbane, fordi der er så mange mennesker. Men ja, det er så gået op for mig, at man skal bare gå hen i en park, så er der ikke nogen. Så det er dejligt. Så venter vi lige på aftensmad. Så er der lige aftensmad. Sidder bare lige herude foran elevator. Nå, nu er vi ved det vigtigste stop på hele turen. Skal jeg nemlig lige vise jer, hvad jeg står foran. Det er nemlig et par kæmpe sko.